Den røg på YouTube. Yes. Skal vi udenfor? Jeg tager lige nøglen. Ja, gør det. Ja, lige opdatering her. Det er en video, vi er i Tyskland. Og jeg står lige og filmer. Og så synes vi lige, at jeg skulle se, hvad der sker her på hotellet. Ja, der sker ikke så meget lige nu. Det er meget dødt, men så meget på os vil vi lige gå rundt og vise lidt af, hvad der er på det her gode hotel. Gode hotel. Ej, det er et godt hotel. Vi tager elevatoren. Vi tager elevatoren. Come to back on 2 seconds. Nu står vi så i elevatoren. Der er eddermame ikke meget plads. 4 personer. 4 personer. 300 kilo, og du må ikke være herinde. Fuck der. Ja. Okay, hej. Det her, det er så lige fint stativ. Nå, ja. Det er toiletterne. Okay, det her er toiletterne, det er fuck det. Så er der ikke mere her. Nu vil Boas vise, hvordan man spiller gammeldags bowling. Kom. Tag bolden. Nej, du skyder. Kast. Jeg kan ikke ramme. Gør det over på den der. Gør det over på den første. Kom. Det er liv. Stop. Den rende derovre. Nej, vi bytter her. Take this camera. And I will nu trille it hele vejen op. Okay. Damn. Awesome. Så tager vi lige nogle forskellige skud med de her bowlingkugler. Så det ser jeg lige nu. Kast igen. Kast igen. Let's see how good you are to this. Er det ikke fint? Au, kast den herovre. Ej, lad den komme op. Lad den komme op, hvis den kan. Damn. Okay, sidste kast, kom. Må vi se. Det er så lang tid siden det her, det blev brugt sidst, kan jeg se. Der hænger spind på. Der hænger spind på. Nå. Okay, vi slukker den igen. Er du klar? Ikke hårdt. Du skal bare gøre sådan her. Se, du er ikke så. Ej, okay. Næste gang så kaster du over i den der. Samtidig med kameraet er helt vejen tilbage. Og så følger du kuglen. Kast nu. Er du klar? Kast. Du har 2 minutter, That was a little fail. Okay. Eller nej, prøv lige ved. Se, ja. Prøv at se, nu gør jeg det ene, du gør det andet. Okay. Du filmer, er du klar? Hvad er det? Fucking faggot. Du kan sikkert høre os over hele hotellet, det der. Og så stopper vi videoen. Sig goodbye lige nu. Goodbye. Så ser vi lige om 2 sekunder. Ja. Ursen har sagt, at jeg skal tage helt op til øverste etage, så står han deroppe og venter på mig. Så ser vi lige, hvad det er for.
Vi er på anden etage nu. Og brorsen står lige og venter. Så hvad sker? Nu er vi på tredje. Stoppede vi. Hvad kommer nu til at ske? Jo, brors. Kom, vi går lige ned igen. Okay. Var det første? Første. Der opstår simmer 800 til 820. Ja, 800 og... Nej. Vi har- 800. Nej, vi har 126. 126. Her kan vi sige. Og nu er vi allerede nede, det gik hurtigt. Så, over. Sådan. Vi siger snart. Så er vi tilbage ved vores... der kommer måske lige en video mere, men det er lige vores... That was room 260, eller totalt forkert på den her video, men det er lige meget. Så vi ses folkens.